Værsgo. Hej, jeg hedder Michele Volby. Jeg er indehaver af San Giovanni i Aalborg. Jeg har fornøjelsen her at præsentere vores nytårsmenu ud af huset for 2014. Traditionen tro, så laver vi jo altid den her lille dogmevideo, vi lægger på YouTube, hvor vi præsenterer menuen. Menuen er på 3 retter, og den vil jeg så præsentere for jer her. Forretten er lidt antipasti, eller tapas, som også er et andet ord for de her små anretninger her. Kommer i sådan en boks, man bare lige kan åbne, og der er sådan en lille rumdeler, man kan tage ud og sætte på en tallerken, eller man kan selvfølgelig også anrette det over på sin egen tallerken. Antipastoen består af sådan en lufttørret salami her med fennikel fra Toscana, med lidt eddikesyltede grøntsager. Der er dampet laks med basilikums gremolata. Der er pasta vendt med en hjemmelavet basilikums pesto. Lufttørret skinke fra Parma med soltørtomater. Scampi-rejer med lidt lime og chili. Og der er en tomatsalat her med lidt løg og balsamico. Og i midten er der sådan en couscous-salat vendt med lidt pinjekerner og rosiner. Alt sammen lige klar til at sætte på bordet og spise. Og dertil der medfølger vores hjemmebagte surdejsbrød. Det er forbagt det brød her, man skal så lige gøre det færdigt derhjemme. Og i øvrigt så er hele menuen jo selvfølgelig komplet forberedt, og der følger en vejledning med til alle retterne, og der er også et telefonnummer på, man faktisk kan fange os på helt til kl. 11 om aftenen, hvis man har nogle spørgsmål hertil. Brødet i øvrigt er rigtig, rigtig godt, og så dyppe i lidt olivenolie. Til hovedret. Kromodnet oksemørbrad. Den er komplet forberedt og kommer altså sådan her, og alle de varme ting kommer i de her små foliebakker lige klar til at sætte i ovnen. Der medfølger stegetider, den er brunet af, der er salt og peber på, og stegetiden står på, om man vil have rød, medium eller gennemstegt. Der er lidt tomater som garniture med lidt mandler til, der er lidt syltet rødløg, peperonata, som er vores syltede løg og peberfrugter, og små vildmosekartofler med rosmarin. De 2 ting her vil jeg foreslå, at man sætter ind i skål og serverer ved siden af. Og de 3 ting her sammen med saucen kan anrettes på en tallerken. Det vil jeg lige prøve at vise jer her, hvordan man kunne gøre. Jeg kan godt lide, at kødet det, som måske ligger i midten her. Og så kan man lægge et lille løg ved. Så. Og et par tomater. Og så er der en kraftig sådan timian sky her. Den kan man selvfølgelig også sætte ind ved siden af, hvis man vil. Og man kan også lægge en sådan en lille streg af den på tallerkenen, og så kan folk selv komme lidt mere på, hvis man vil. Men det er altså hovedretten, kommer komplet forberedt, lige klar til at sætte i ovnen. Til dessert har vi sådan en rigtig tung chokoladekage med lidt amarena kirsebær i, som egentlig bare kan sættes på tallerkenen her. Vi har en smule syltede citrusfrugter, som smager rigtig godt sammen med, så man lige kan lægge et par stykker af. Der. Og så er der en vanilje parfait, altså det vil sige en støbt is, altså ikke en decideret iscreme. Nu skal vi se, om vi lige kan få vendt den ud her. De kan nemlig godt binde en lille smule. Sådan der, og den kan man så sætte lige her. Det er vigtigt, at man lige tager den ud af fryseren en lille stykke tid før, så at den lige kan nå at slippe lidt. Alternativt kan man også dyppe den i noget vand. Men det var altså nytårsmenuen for 2014 ud af huset for San Giovanni. Antipasti til forret, krogmodne oksemørbrad til hovedret, tung chokoladekage med vanilje parfait til dessert. 3x sangiovanni.dk, der kan man se hele menuen derinde. Og der er selvfølgelig også mulighed for natmad i år, det vil sige vores forbagte pizzaer. Der er 5 forskellige slags at vælge imellem. Dem kan man bestille sammen med menuen. De er klar lige til at sætte i ovnen og skal have 10 minutter. Godt nytår!